Hvad ligner det? Nu er vi klar til grøn koncert, og nu venter vi egentlig bare på, at Elsebeth gider hente os. Ja, noget der er kommet bad. Men glæder du dig til at komme afsted? Ja, meget. Jeg glæder mig rigtig meget. Noget Og det er værd til det. Ja. Og det regner ikke eller noget, så er det bare perfekt vejr. Virkelig perfekt. Ja, vi har købt dem her. Og en soda. Næsten er det. Jamen nu holder vi jo kø for at komme ind til parkeringspladsen ved Grønne Koncert. Der er mange mennesker lige der. Ja. Og se her. Nu følger I bare med strømmen op der, ikke også? Nu kan jeg godt forstå. Nu er vi her. Skal du have din sodavand med ud? Nej. Det er varmt. Nu er vi her. Yay, endelig. Grøn koncert. Jeg har billetter. Men det skal jeg ikke, fordi jeg kan ikke sidde herude og stege en hel dag. Så musik interesserer jeg jo ikke. Derhen der er fandme mange mennesker. Signe, kigger du rigtig godt efter, hvor vi er? Ja. Så er det her udenfor, vi mødes. Hvorhen? Ja, her. Her udenfor. Ja. Alle sammen. Kom her. Og så får I en hyggelig dag, ikke også? Husk at nyde det. Ja. Ikke også? Og ikke tænke på en eller anden skidt vel. Skal vi hen og vise billet? Ja. Også, der går så mange der. Der er mange, der skal til. Tro mig, der er mange flere, end man ser lige her. Der er fandme mange, der skal til. Sindssygt mange mennesker. Men hvad er til det? Det er luksus. Det er luksus, jo. Nu er vi ved indgangen. Det er bare lige med, hvor vi skal gå ind henne. Det aner jeg ikke. Der er lang kø. Vi går bare ind herover. Der er ikke lang kø. Her. Der. Og der er altså mange. Det koster jo ikke. Nu er vi kommet ind. Flaske. Ja, lige der. Nu er vi i hvert fald kommet ind, og der er voldsomt mange 1018. Det kan vi jo ikke. Jo, vi kan sgu da. Der er nogen, der sælger solcreme der. Gratis solcreme. Det skal jeg have. Nå, okay. Og det er meget vigtigt. Der er solcreme på. Det er meget vigtigt, så man ikke bliver solskoldet. Nu skal jeg lige have solcreme på bagved, og det skal Josefine lige hjælpe mig med, fordi det kan jeg ikke selv. Jeg kan ikke selv nå nemlig. Her. Gør det så. Ja. Uha. Tak. Og så skal jeg lige gøre det på den anden arm også. Og så her. Så er den sgu til grøn. Ja, jeg tager min trøje af, fordi jeg har det fucking varmt. Så færdigt. Og der er en masse andre, der også har kun BH på, så... Det er Aqua, der spiller nu.
Okay. Er I klar, piger og drenge? Så nu er du til overkammerat. Bedste side. Det her er vores nye single. Den hedder Rookie. Nej, hvor var det godt, det der Aqua der. Hold kæft, de spillede godt, mand. Ej, det var det helt vildt. Vi skal hen og kigge på tøj nu her, så vi ser, om jeg har råd til noget, altså gider jeg sgu købe det. Ej, det må vi lige se, om vi lige har råd til. Det er suspekt, tror jeg. Og så skal jeg have noget mere vand, når jeg har drukket det her, fordi hold kæft, det er varmt, mand. Det er slet ikke til at holde ud, det er ikke. Virkelig ikke. Ej. Nå, nu skal vi derhen af. Hun har kigget på poder med tøj. 200 kroner for en tanktop, det koster 200 kroner. Det er altså lige lovligt dyrt, synes jeg. Ej, for en festivalstol, den koster 120 kroner, og 2 stykker til 200. Det må være D&D, tror jeg. Ellers så ved jeg ikke, hvad fanden jo, det er D&D. Og så tog vi lige et billede med den der kæmpe bølle. Og så står der grøn. Hashtag grøn 18. Husk at slukke dit cigaretskred ordentligt. Ja. Nu skal vi hen og få et ordentligt plads her, indtil det spiller. Stine har det varmt. Jeg kan ikke holde det ud. Altså, drik noget vand. Jamen, det bliver så hurtigt varmt. Sådan er det jo. Lad mig nyde nu, hvad det er her. Og så piller du bare. Det var altså virkelig godt med vand. Det siger jeg dig, det var altså godt. Ej. Vand. Har du den i? Hvor mange dåser vand? Så fik vi lige hældt noget nyt vand i. Luksus. Og så piller du hurtigt igen. Så fik vi lige besøg af Martin. Nå, hvad er det der så? Ja. Hvad sad I og lavede derhen, hva'? Yes. Ja, hun beder mig om at tage en lidt på røven, så det gør jeg. Hvad? Nå, hvad siger du? Nå, det er jeg. Heldig. Piller lige babserne der, mand.
Nå, okay så. Du tør bare i andres. Hader. En af vores venner kom lige hen til os og lige sagde hej. Ja. Og så fik jeg noget vand på mig, og jeg startede med at putte vand på ham. Så ja. Prøv at se, hvor sort jeg er. Så er det dig. Det skal spille. Står jo ret tæt på scenen nu faktisk. Ja, meget tæt. Ja, rigtig tæt. Se, hvor tæt vi er på scenen. Så et eller andet. Tuborg. Har du det varme skal? Ja. For helvede ret! Uden til mens jeg lige har jer. Der er et lille spørgsmål. Kunne I eventuelt være interesseret i at høre et spritnyt DRD-nummer? Uanset kunne I eventuelt være interesseret i at høre reagtespremiere på et nyt DRD? Da. Shit, kender. Jeg sidder lige og ryger mig en smøg, og så skal jeg mødes med en. Sidder bare her. Hvad for noget? Koldt vand. Det her er det varmt. Okay. Tror jeg også mit af, jeg ved det ikke. Er det koldt? Nu kan du bare drikke. Møde ham der skal hun nu, og vi går med så ud til indgangen. Så kan det spille os ved 22-tiden. Og en lille miskat. Lad os se. Den her? Ja. Den her? Ja. Den er bedre. Gratis cola. Der er svineri. Prøv at filme en rundt. Svinsk. Det er sikkert endnu værre hele vejen dernede. Jeg lægger sikkert bare kastet øl over det. Gratis.
Nå, nu sidder vi ude foran hovedindgangen, eller jeg gør. Skien skal lige snakke med nogen, og kl. 22 henter vi hun også, så yes. Bare Freja, der er rigtig mange mennesker. Ja, der er rigtig mange mennesker. Så, nu er vi på vej til bilen, og Freja var da glad for at se mig. ja, Hun er også kommet med. Ja. så skal vi bare slappe af, når vi kommer hjem. Har det været hyggeligt? Ja, meget. Meget hyggeligt. Ja. Og så kom min nye kæreste også. De kan ikke finde bilen. Det er typisk dem. Ja, nu skal vi bare hjem og slappe af efter koncert. Der var den jo. Jan synes, det var godt at se mig. Men der var jo en vej deroppe, men vi kører heroppe. Nej, Kurt, jeg kender det ikke. Vil du godt bare køre, så ligesom du synes, eller også lige vente til GPS. Nu vil jeg sige tusind tak, fordi I så med, og så ses vi i min næste video. Hej hej.